Jeg har sat den fed. Hej så alle sammen. Velkommen til den her video. I dag skal jeg købe venstkøfter igen. Er han ikke sej til det her, mand? Er han ikke god? Lige før, der var han rigtig god. Prøv at se ham nu. Så skal han bare helt væk. Prøv at se ham. Han dytter. Brum! Kommer du tilbage igen? Var du lige ved at køre ind i bilen? Var du lige ved at køre ind i bilen? Hvad, James? Var du lige ved at køre ind i bilen? Var du lige ved at køre ind i bilen? Ja. Eller jeg var sådan, den var på sådan, bilen var sådan lige her. Og jeg var sådan, jeg prøvede så bare sådan at bremse. Nej. Er du okay? Ellers skal du ikke lige ind og tage sko på? Ja. Han var væk, fordi jeg også filmede Ella lidt med i den. Hvornår starter vi videoen? Hvornår starter vi videoen, James? Hvornår stopper vi? Hvornår stopper vi? Hvornår stopper vi? Hallo, drengen, jeg vil lige være... Jeg vil lige være at køre ind i den her bil. Jeg prøver at... Jeg var sådan... Hvad skal jeg? Jeg dør! Jeg skal lige lave en sidste ting. Hvornår stopper vi? Så stopper vi videoen. Så kører han! Han speedrun hele verden. Skal du prøve at se ham speedrun Fortnite? Først skal vi lige lave en anden video. Den er så sjov. Vi har allerede planlagt den video, som vi skal lave. Og så laver vi lige sidste træk, godt? Ja. Så laver vi lige også lige sidste træk. Det her, det bliver sjovt, ikke også? Ja. Det kommer til at blive skide sjovt. Ja. I får se ham, prøv at se ham. Han kører så vildt. Allerede hurtigt der. Så går lige ud af vejen. Okay, så jeg skal lige prøve igen, bare lige første den her gang. Kom lige op til jer, dreng. Der er allerede gået 3 minutter, mand. Kom lige op til jer alle sammen. Og det var alt for den her video.